Yes. Så er vi tilbage igen en gang. Og vi har endnu en gang fået sådan en lille mikroanlæg her af en af vores venner. Philips er det. MCM9 Micro System. Place Windows Media. Det er ikke noget basisk igen. Eller noget, vanvittigt avanceret grej det her. Vi vil bare lige prøve at skille den af, se om der er noget, vi kan bruge der i. Eventuelt, hvad den indeholder. Der er lidt vægt i den. Jeg har sådan lidt mistænkt for, at der måske sidder en strømforsyning her i dag. Der kan et eller andet. Men lad os lige lynende hurtigt prøve at skille den af, og se hvad der sker, og hvad den indeholder. Og der er selvfølgelig de sædvanlige ingenting bagpå. Højtaler, terminaleren, og et par AUX indgange, antenne selvfølgelig, meget vigtigt. Og strømstikke, og det er sådan set det. Det er så lige lagt mærke til tidligere, det var, at der er faktisk en blæser her i. Og det synes jeg faktisk, det er meget interessant. Så den må jeg kunne gøre et eller andet, det må jeg kunne yde et eller andet, den her. Og hvad jeg så næsten har glemt, det er, hvad er der i den senere her? Kassettebåndoptager. Lad os lige hurtigt skille den her og se, hvad der sker. Det er næsten som at skille en computer af. Se, der sidder cover. Cover. Det ryger jeg jo lige i coverdyngen. Går nok ikke mange milligram, at det vejer. Men det er der. Nej, coverdyngen med det. Det er jo faktisk som at skille en computer af det her. Der sidder også en lille strip. Så er vi jo så nede ved CD-ROM-drevet her. Så vi kan finde en eller anden. Læseren. Læserhude. Ja. Og læser på skiven. Og skiven den ligger herinde under. Selvfølgelig. Og bliver kørt rundt af en motor, der sidder nedenunder. Og den her, den er der simpelthen bare for at holde den centreret. Der er faktisk nogle gange, hvis man er den slags forældre, at der under den her kan scores. Den fineste halvstore ringmagnet. Se. Jernkassen. Affald. Og en magnet. Fantastisk. Og ja, det er en magnet. Ta-da. Og den er rimelig. Rimelig kraftig, faktisk. Så juletid, når at, ungeren har lavet fine juleudskæringer i pap eller i noget andet, og gerne har malet på den osv. Hot snot på. På magneten, så har vi køleskabsmagnet. Fantastisk. Den sætter vi op her. Ja, det var sådan set det. Heroppefra. Der er selvfølgelig en lille laser her i, som man kan pille ud og hacke. Og få til at lys rimelig kraftigt, faktisk. Pas på dem, hvis I gør det. De er faktisk
kraftigere. Men hvis man kigger ind i dem, så kan man altså godt få lidt træls med øjnene. Hvad er det ellers? Ja, hvad er det her for noget? Kan du komme af? Skærm! Flere skruer. Det var da utroligt. Skiller vi den bare fedt. Der er jo ikke mig her i. Controlleren til skidte og selve enheden. Jeg ved ikke, hvad sidder det der? Det er en L7808CV. Det er en med overvejende sandsynlighed en 8 volts spændingsregulator. Der tager hvad så 1 volt, at det her det får. Og hvis den får for eksempel, hvis lad os sige 12 volt, så ryger den ind igennem den her. Hvis der nu er en eller anden bitte ting her på, der skal bruge 8 volt, spyrer du den ind i den her, og så kommer der 8 volt ud. Meget præcist 8 volt ud af den der. Jeg kan egentlig godt ikke forstå det, for 8 volt, det er sådan lidt anormalt, abnormalt på det her. Men anywho, se det rumdrev. Skal vi se om vi kan få den der skruer. Hellere skruer end clips. Eller at de sådan er klemt sammen i sådan mange Samsung ting er simpelthen til at kaste over. Vi har noget. Vi har noget på her. Ja, det vil jeg slippe rundt på. Det er strømstikket det der. Den kan vi godt gøre meget simpelt. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Hvad er den her? Det er det fanen. Den skal vi på den her side. Den er garanteret god nok. Hvad har vi så her? Der har vi tuneren til, hvad hedder det? Til FM-radioen. Kan prøve, hvis vi kan. Skrue den med. Se, hvad der sker derinde bag. Ikke hvor der sker så meget. Sådan. Det der stik, det skal vi lige huske. Og der var der jo så den der fine lille blæser her. Den skal vi huske. Og herud, den fejler ingenting. Den skal bare lige gøres ren med det luft. Så kører det sgu. Garanteret en 12 volts. Fedt. Den ryger ned i den der. Kabel. Kabel. Hvad går den her ned til? Kabel. Ja, det er bare en masse kabel, kalder jeg det. Det er så også måske overdrevent. Der er sådan set ikke meget cover i lige præcis de her. Fanden, det er sgu godt nok begrænset. Nogle af dem er det faktisk tvivlsomt, om det overhovedet er cover. Om det ikke nærmere er noget aluminium. Det er ved at tro. Det er det nok i hvert fald på den her. Jeg tænker også, det er længere ind. Det er aluminium, tror jeg. Anywho, man kan lige skal gennem lort. Når man lige står piller det af. Godt. Hvor sidder den fast? Har vi det her? Har vi det her? Den sidder med en kæmpe fanden der fra heatsink, hvad hedder det, fra køleriben igennem der. Nej, den er bare skruefast igennem den. Så prøver vi lige at tage, se hvad der så sker.
Og vi tager den også på den anden side. Så er der noget herovre, kan jeg mærke. Det er måske... Nej, det kan ikke passe. Det er nok en... Ja, ja, det er dem der. Små djævler. Klipse, klipse, klipse. Så. Nej. Aluminium. Kølerib. Ja. God gang, god chunke af aluminium. Fantastisk. Det er noget af det, vi gerne vil have. Se, vi kan... Det er lort mere, ja. Clips. Der vil jeg op. Små skruer. Små skruer. Der var sådan lidt. Der var lidt mere ved. Ned i kabelskuffen med det. Og så havde vi hende lige sad på den her, så det er en del af forstærkeren. Den her del af det. Der sidder garanteret en masse transistorer. Det er 78 5CP 5 volts spændingsregulator faktisk. Men der sidder i hvert fald et eller andet sted her nogle transistorer, som er med til at forstærke signalet, som kommer ud af højtalerterminalerne og ligeledes indgangen på AUX-kanalen. Og der er også lidt, man kan bruge kabel til produkten igen. Der er kondensatorer, nogle andre typer kondensatorer. Dem der, det er faktisk små sikringer, som man kan også løde af og måle igennem og genbruge i elektronikprojekter, hvis man laver det. Man kan lige så godt bruge dem. Den der, det er en... jeg ved ikke, om I kan se det. Hvad står det her på? Jeg kan ikke se, hvad der står. Det er en 3,15 amperes. Og den der, det er garanteret sådan... Ja, det er også en 3,15 ampere. Op til 250 volt. Fantastisk. Lød det af spændingsregulatoren selvfølgelig. Af med den. Altid godt at have sådan nogle. Og hvad ellers? Vi har små transistorer, hvis det er nogle gode nogen, som man lige kan ikke genkende til. Så ryger de i deleskuffen. Deleskuffen. Det var, hvad der var på det her. Egentlig. Og køleribben her. Aluminium skal selvfølgelig sælges. Grunden til, at de sidder på sådan en her, det er jo fordi aluminium leder varmen rigtig godt. Og så når komponenter her, de har det med at blive uhyggeligt varme. Altså de kan jo blive over 100 grader varme. Og jo varmere de bliver, jo mere ustabile bliver tingene. Og ligeledes, jo varmere de bliver, kortere levetid har de. Så det handler selvfølgelig om at få afledet varmen fra dem her. Få det lidt væk fra komponenterne ud på en større overflade og eventuelt hen på nogle ribber. Hvorpå at, hvor gør vi af den? Der, den der. Fik vi at vide, hvad det var til. Blæseren, den har blæst ind på. Den har siddet og blæst luft herind på. For at holde den ekstra kold. Så dem her, de har nok været godt belastet, eftersom der har skulle være så stor en så stor køleplade derpå.
og en blæser. Men der er også nogle små ting, vi skal have løjet af. Og det har det kommet ligeledes derfra, der sidder igen en af de her små sikringer, som man kan bruge. Det er en 1 amperes, kan man også bruge. Og der sidder igen, der er det par modstande. De er godt nok meget små, det er sådan lige før man ikke gider at tage dem. Men for ungerens skyld, så kunne det da godt være. Who knows, det kan også være, at de ryger den anden vej. Godt så. Lad os se med den her. Det er den, der vejer. Det er den her fanden. Den her er ikke så interessant for mig. Lige umiddelbart. Den her transformer her. Grunden til, at den er tung, det er, fordi der er jo en stor jernkerne her rundt omkring. Det her sorte eller brune noget, det er en stor jernkerne, og så er der viklinger af kover tråd rundt omkring den. Og der er så to her. Så det vil sige, der går også en her. Så der er en her med viklinger. Og en herinde med viklinger. Og det er den primære, og det er den sekundære, eller det ved jeg så ikke lige. Men en af dem er den primære. Primary. Det vil jo så med overvejende sandsynlighed sige. Den går der. Det er højspændingen, delen, stærkstrømsdelen. Så det vil sige, den her. Den her side. Det er der. Og de går ind der. Og nu kan jeg ikke se, hvor. Den her, det er med overvejende sandsynlighed. Den primære del, og det her, det er den sekundære del. Eller sekundære. Hvad hedder det? Spol er det. Og hvad har vi ellers at få? Store caps. Du. Store kondensator. 50 volt. 4700 mikrofarad. Den tager vi helt klart af. Og der er nogle flere af nogen her. 25 volt. 47. 35 volt. 33. Par modstanden. Hvad hedder det? Mains rated kondensator. Hvad hedder det? Rated til hvad kalder vi det? Netstrømme. Der kommer ud af vores stikkontakt. Den der. Og der har vi så vores lille. Se om vi kan få den her flue, så vi kan bøje. Ja, hvad hedder det? Bøje den her. Så I lige kan se den. Der. Den der. Kan I huske den? Det var den, man også kunne lave af 4 dioder. Det er broensretteren her, som laver vekselstrøm om til jævn strøm. Det var den fanden. Den kan man også altid bruge. Så den tager vi også af. Små sikringer igen. Selvfølgelig. Et dejligt relæ. Det er den, man hører. Hvad står der på den her? Nu skal jeg lige se. Nu skal jeg lige se. 16 ampere, 250 volt. Kobler vi, og den er. Hvad står der? 12 volt. Kan den koble den ind. Så den er også udmærket gennem. Dejligt relæ. Kondensator, der har vi de små dioder. Flere små, også dioder. Modstand og noget. Der er helt klart noget på, som vi vil have af. Og den her, bliver selvfølgelig også brækket af og solgt til skrot. Og hvis man gider det, så tager man selvfølgelig kobberet og jerne og skiller af
igen. Kopper og så videre. Hold det rent. Ikke noget med at have en masse plastik, det med fanden der på, hvis det skal til produkten. Fordi så får man ikke en ski for det. Så hvis man skal, hvis man vil pille den her af og sælge det som ikke kun jern, så er man simpelthen nødt til at skal have den store hammer frem. Eller også simpelthen skille det hele af her, skille kernen af osv. Og så sav, klip, hvad end, alle de her små kover tråd over og pille dem af. For ellers så får du ikke en skid for kover, så kan du lige så godt bare lade den være og så sælge den her hele, den enhed her, som jern. Var det mere på den her? Nej, ikke sådan rigtigt. Og det er jo så, selvfølgelig, det er jo så selve strømforsyningen, som er så hovedstrømmen kom ind her for det kabel, det var det, vi klipper over allerførst. Kommer ind på, så lige hurtigt kan finde den frem igen. Derfra. Vores velkendte apparat. Stik der. Som kommer fra vores væg. Jeg stikker vægen og går ind her. Og så ryger det så her ind i. Og ja, tralala. Så, der er ikke meget spændende på den heller. At fortælle om i hvert fald. Der var lidt kopper. Nej, undskyld. Aluminium. Ja. Nej, aluminiumstøngen. Jern. Nej, plastik. Nej, det er vist godt nok jern. Det ved jeg ikke, om det gjorde igen. Hvad? Så. Så lige få den her bund her skruet af. Så det kan række og hive og slide. Jern. Og det samme ned i jernkassen med det. Der har vi så, hvad hedder det, vores CD-ROM-drevet sad, selvfølgelig. Og der er et par kabler der. Så stor fan af clips. Jeg elsker clips. Jeg elsker dem. Og der var så lidt kabel der, der var lidt ved. Og det er så ja, display. På den pille det her. Det er bare et rødt dække for, at man bedre kan se tallene, når de lyser op. Jeg overvejer sandsynlighed blåt eller grønt. Heller ikke noget, men jo, man kan godt bruge det. Sådan en lille display her. Den her type her er ikke et LCD-display. Det er, ja, det er, hvad hedder sådan et, det hedder et vakuum-display, hvad pokker man kalder det. Der er vakuum inden i det. Vakuum fluorescerende display, tror jeg nok. Noget i den retning. Fordi at det er simpelthen inden i glas. Det her. Selve. Hvad hedder de? Alle. Dotsen. Pixel, hvad kan man kalde dem her. Ja? De er inde i den her glas. Ramme her. Som er forseglet. Og suget vakuum ud af et eller andet sted her på, vil jeg tro, at der er sådan en lille snip, der stikker ud, hvor den er blevet, vi kan prøve at se, om vi kan finde den lynende surtigt, hvor at vakuum er blevet suget ud i. Nu skal
skal man selvfølgelig passe på, at den ikke lige bliver knust, hvis man har intention om at gemme den. Det har jeg ikke, men derfor gider vi ikke at have glasskår over det hele alligevel. Godt så. Zup. Nej, der var et noget lignende, lidt større. Der var den der, som vi snakkede om. En lille... Ja, endnu. Ikke noget vanvittigt spændende ophidsende her på. Nogle små kondensatorer, bla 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 bla. Intet interessant. Kabel. Sådan en lille motor der. Til kassette dække, som er det, vi er ved at pille af nu. Kassette og spilleren. Kassette og spilleren. Læsehud og skrivehud har vi her, og alle de forskellige træk og bla bla bla. Jeg tror faktisk ikke, de fandtes mere. Men der er godt nok nogen, der siger, at de er ved at komme på vej tilbage. Der er der faktisk nogen, der har udgivet et eller andet. Hvem pokker var det, var på et kassettebånd? Jeg vidste, om det var Metallica eller sådan et eller andet her, for ikke så forfærdeligt længe siden. Som udgav noget på et, kassettebånd. Så, nå ja, man kan kun håbe. LP'erne er på vej så småt tilbage. Og det er jeg jo så glad for. Jeg er stor, stor, stor fan af LP'er. Det er helt klart nummer et. Så det kan man så håbe på, at det i hvert fald, om ikke andet, holder ved. Men kassettebånd, de var nu også meget sjove. Og ikke så fandens god kvalitet som, hvad hedder det, de andre medier. Hvad er det her på? En lille transistor, kondensator, bla bla. Ikke noget ophidsende. Alt sammen noget, der er med til at styre kassetteafspilleren her. Og vi har selvfølgelig den lille motor der. Og der er en masse træk. Hvad hedder det her? Trækker tandhjul for at få den til at køre den rette hastighed og så videre, alt efter om man spoler eller man afspiller eller kører frem eller tilbage eller bla. Så sidder der sgu en lille solenoid der, sådan en lille solenoid. Hvad fanden bliver den motor til? Det er spændende. Ja, men den bliver brugt til. Den der lille fanden, det er en det er kobbervejer, eller kobbertråd, der er vundet omkring her. Og når den så får en spænding, så opstår der et magnetisk felt. Og den der lille djævel, det er så bare en jernstang. Så når den bliver magnetisk, når den får spændingen, den bliver magnetisk, så bliver den her bitte jern fanden suget ind. Og så sker der så et eller andet med den her arm her, som går herned og sidder her og gør et eller andet. Men jeg kan ikke lige se, hvad den skulle gøre godt for. Men den har jo selvfølgelig en eller anden funktion med... Kører det den. Så der var den lidt rødt. Så det har noget med det at gøre. Hvad er det hovedet her, det skal gøre? Sandsynligvis, når den er den ene vej, kan den køre op, og når den er den anden vej, kan den køre ned, sandsynligvis. Motoren, den skal vi i hvert fald have.
Ja, igen, tandhjul og remskiver og sådan noget, hvis man er inde i det her, har lyst til sådan noget. Der er der rigeligt med muligheder i sådan noget her. Gamle kassettebåndoptager, gamle videobåndoptager, videospillere osv. Der sidder altid sådan en masse remskiver og ting og sager i. Og det kan være meget sjovt at lege med, især for unger, hvis altså... Hvis man kan få lavet et eller andet hulplade, en stor plade med en hel masse huller i, der lige præcis passer i de her diameter, så kan man sagtens lave en masse sjov og ballade ud af det sådan noget. Det er lidt omfattende, men man kan. Motoren, det var nok den største score her. Sankyo. Det er en Sankyo. Men jeg ledte efter, det er sandsynligvis en 12 volts eller lignende. Kassettedække. Og så er der faktisk kun... jeg nyder. Der var en gang. Hej her. Ja. Men det var faktisk omkring... alt, hvad hun skrev om den her Philips Auto Reverse Logic Deck MCM9 Micro System anlæg her. Så fandt vi ud af, hvad sådan et indhold. Super, det var da hyggeligt. Vi fik lidt at til, hvad hedder det, reservedelskassen, og vi fik lidt jern og lidt ledning og noget til at sælge. Så fantastisk. Ses næste gang. Oh yeah. De af jer, der nu kender mig, vidste jo, at jeg ikke kunne modstå at pille det her CD-ROM der fra hinanden. Den her, lille en her, det er, hvad hedder den, objektivet, linsen, som fokuserer, hvad hedder den, strålen, laserstrålen, alt efter hvor tyk, skiven den er, altså hvilken kvalitet det er, at, kan den køre op og ned her. At, det foregår sådan set bare ved, at der er et... her omkring på hver side er det viklet. Kobber tråd, som man kan sætte en spænding til, og der. Jeg ved ikke, om I kan se dem, men de der to små djævler her. Dik. Der sidder her på hver side. Det er faktisk også magneter. Det er faktisk, neodymium-magneter. Ekstremt kraftige magneter. Så, og de sidder som regel bare limet fast. Den der bitte klods, der sidder der, jeg skal se, om jeg kan pille den af. Den der bitte klods, der sidder her, den er faktisk... langt, langt mere kraftig end den her betydelige større djævel, vi lige pillet af. Som sad oppe i toppen. De er også gode. Dem kan man også sagtens bruge til køleskabsmagneter, hvis at det er. Så, nu skal jeg lige se. Så en lille top-tip. Når så man har sådan en lille motor her, eller hvad nu end det kunne være, som man gerne vil have skilt af, eller man gerne vil have pillet af, fordi man skal bruge den til et eller andet. Man kan ikke pille den her, for den skal man også bruge, så man kan ikke rigtig gøre noget. Men skruerne, de sidder helt derinde bagved, og man kan ikke rigtig komme til at skrue den, fordi at, den er i vejen, den her, og det er rigtig lort det hele, Så kig efter et hul, eller et eller andet. Som for eksempel det der. Okay. Så der var jo lige et hul der.
For det er jo netop beregnet til, at man kan digge dig digge dig. Skrue den løs. Nu er det en forkert størrelse. Men så kan vi tage den der. Så digge dig digge dig digge dig. Så kan man skrue den ind. Og smart nok, kør den over på den anden side. Og ind med at pille den af. Top tip. Ja, med de små laser halvøjser. Må jeg lige få den ekstra ind for lige at vise jer, at der kan være forskel på dem. Som sidder nedenunder den her. Det er vel, som sådan set det bare er den der fokuserer strålen. Alt efter hvor meget strøm der flyder igennem de her kobberspoler. Så bliver den trukket op eller ned. Så det man ser, det er, når nu man åbner CD-ROM-drev, og man kigger ind i det, man tager toppen, når man kan kigge ind i den, så kan man se den der nogle gange. Og den er faktisk ikke, eller det er faktisk ikke selve laseren. Det er bare en linse dertil. Dem her, det er laseren. Jeg har faktisk lavet en lille tic-tac laser en gang i sin tid. Ja, så er den en her. Af en tic-tac kasse. Som følgende. Og den ser sådan ud. Der er noget et bitte batteri. Det er faktisk batteri fra en gammel bedre det. Nokia. Telefon, som jeg fandt, og så er der noget andre grejer inde bagved her. Hvad hedder det? Noget modstander noget og en lille kontakt. Og ned i bunden her, den ligger jeg lige igen den der. Her, der sidder der sådan noget, en lille laserdiode. Lidt mindre, som man kan se. Og når man trykker på knappen, så lyser laseren. Fantastisk, ikke? Så de virker, og man kan faktisk bruge dem. Som sagt, det var det. Tak for denne gang. Vi ses næste gang, venner.